Hallo, det er ganske ganske glad. Jeg er på det her, det er The Potter Experience. Jeg har i dag Obi-Wan med mig, som I kan se på min skærm lige nu. Hey. Han er lige oppe at pille vores kister. Mass Raideren og filterne. Og imens du ligger det, så vil jeg lige vise, hvad vi har lavet. Vi har sat rør her. Det er bare normalic tubes. De er nemme at lave. Sådan der. Brassing er også nemme at lave. Det er et alloy furnace, så noget kår og noget tind. Og det er red power, så er der red power coppers her om bagved, eller om foran er det faktisk. Vi har lige lavet et rum her, og så har vi fået lavet det her. Jeg ved ikke, om I nåede at se det, da vi optog det, gjorde jeg nok ikke. Men det har vi også gjort med red power. Det er sådan lidt bare designmæssigt. Jeg ved ikke, om det var med i... Hold, om det var med... Ja, det er fordi, der ligger nogle ting deroppe i. Skulle den det, eller? Ja, den er slukket, det er rigtigt. Nå, men det er i hvert fald blevet lavet det her. Herovre kan I lige se, hvordan vi bruger coppers til at lige at skære en fin lille kant der. Her har vi så lige fucket døren lidt op, men det skal være, der skal sten her lige om lidt. Marble bricks, ja, det kan nok. Her er der vores sortingskiste, og her har vi sat en transposer. Transposeren er lavet sådan her. Piston og nogle gængse sten her. Okay, jo. Og vi har flyttet vores mass raiders igen, eller vores maskiner igen, så de passer sammen. Og så har vi lavet et lille rum herinde, hvor man så kan se alle maskinerne. Vores batteri selvfølgelig. Vores Blue Electric Alloy Furnace, som vi fik lavet lige før. Den gider jeg ikke til at vise recipe. I kan finde den i Red Power i hvert fald. Det er et Red Power item. Og herunder kører ledningen. Og her er vores lille smarte træk ud af kistesystem. Når håndtaget er slået ned, så virker det ikke. Når håndtaget ikke er slået ned, så kører timeren på 1 sekund. Og den giver så strøm til en Marble Brick Jacked Wire, som bliver lavet sådan her. Du kan lave dem ud af alle materialer, næsten. Som så kører ind på et redstone tube, som giver signal hver gang den kører. Og så bliver isen pumpet ned under. Det var vist det, tror jeg. Og vi har fået essential spore også. Sådan der. Og guldkister har vi sat her. Så vi har brugt sindssygt meget vores guld, og vi har brugt i hvert fald 3 timer eller 2 timer på at sortere alle vores lort. Ja, og gør brugt klar, sådan, så vi bliver det respekt op. Ja. Hernede har vi så kørt strømledningen ned fra maskinerne deroppe, ned i gulvet her, og ind til en macerator, som så står og allerede er i gang med at macerate. Det er sikkert fordi det lå i filteret så deroppe. Ja, det er nok det. Og normalt tubes med nogle stone covers, eller glass covers på, så man kan se det, så det ser lidt cool ud. Der er selvfølgelig ikke glass covers under, fordi det kunne ikke komme til. Nå. Så skal vi trække nogle kabler ud, vi skal have sat en transposer på. Der. Den skal jo faktisk også køre på timeren. Oh god. Ja, se, så blev det. Ja, hvis du gider. Så gider lave en. Så fik jeg lige det her, mens... Det var bare det sidste, vi skal sætte op alligevel. Hov. Transposeren skal vendes, fordi det store hul skal vende indad. Og den der. Og der skal vi have pneumatic tubes. Bum bum bum, Steven, nu får vi et problem igen. Jo. Vi skal faktisk lige lave et filter mere. Er det det der problem, er det et filter mere? Mm. Nå, det overlever nok på. Jo. Så sætter jeg lige nogle rør på her. Der skal jeg sætte et filter. Det skal sætte der. Der sætter vi et filter. Og de her tubes, de skal bare gå rundt. Nede på gulvet. Ja. Kunne man ikke gøre det her lidt pænere? Sådan der måske endda. Vi skal også snart spise, kan jeg høre på det hele. Nice. Så vi gør det. Jeg har overstået det. Det her i stedet for. Det er nok den der skal kottes ud. Og skal det der selvfølgelig også lige væk. Og ja, jeg kan godt lugte nu. Der. Torchen skal lige væk en gang. Jeg skal bare have noget glas. Og sige, vi putter lige glas rundt om de der kabler der, som ikke gør... Jeg må ikke pille ved kablerne. Nej. Det må man ikke. Så får man rappe over, så får man rappe over fingrene. Ja, ikke gør det. Sådan der. Det bliver det glas, vi har bare det her, mand.
sådan der. Ja, det er godt forkert. Ah, der. Sådan der. Jeg har en timer. Okay. Har du filtet mere? Nej, det kan vi også. Okay, cool. Kan du egentlig ikke lige give mig et filter? Bare et. Har jeg det på? Ja, det har jeg sgu. Mhm. Nu får du også stacken. Cool. Så sætter jeg bare på de 9 af de her pipes her. Har vi flere af de der warp effekter? Det er lidt der lig... Ja, jeg har sgu en red dope wave på mig. Har du det? Ja, jeg kommer lige op og giver dig den. Og lige lidt midtagard, så... jeg skal lige vise... sorry. Ja. Jeg skal lige kaste den på dig her. Jeg skal lige vise vores mining gang ned. Vores trap ned til mining ting. Den har jeg brugt 2 timer på der i dag. Den er ret stolt af. Sådan der. Og jeg skal tube på der. Og i det filter skal jeg lave ordene, der skal macerates i. Og her skal der så stå et furnace. Og så skal der køre en transport. Vi har lige nøjagtigt nok transposers til det her system. Det skal faktisk op i den. Så det skal derop og sætte. Sådan der. Og så skal der være et furnace der. Og så skal der faktisk bare tubes hen her. Yes. Ja, det må godt kunne ses det her, må det ikke det? Det ser fandme awesome ud allerede nu. Det kommer fandme an på, hvor meget det er, du bare skal ses. Jeg har et ekstra filter. Nice, du kan bare sætte det på, når du kommer ned. Ja. Det er tydeligt at se, hvor du skal sætte den. Jeg kan ikke finde ud af, hvor der var for tid. Tada! There you go. Tak. Hvor vil du have din timer? Ja, det er faktisk godt, spørgsmål. Jeg skal jo kunne tække til alle 3 maskiner, så den skal faktisk næsten under gulvet. Nej, den skal vi sætte herinde. Et eller andet sted. Hvor kommer alle 3 til at være? Der er en der, eller hvad? Mhm. Jamen, så er det jo bare her. Prøv lige at sætte der. Det er det allerede for meget lort. Sådan der, og så sæt, hvor er det den, jeg skal bruge? Sådan der. Transposeren skal så sæt her. Høj, du skubber. Sådan der. Og den trækker ud af der, hvor furnace skal stå. Der skal furnace stå ud. Det er furnace stå. Har du elektrik furnace, eller hvad? Ja, nå, lol, du har lavet det. Ja, jeg lavede begge dele og smidte i. Nice. Jamen, så er vi faktisk ved hverdag, jeg slukker. Og lige for den der. Jeg har ikke et håndtag, eller noget til at lave et håndtag med. Det vil være til at stå her imellem. Øjeblik, jeg skal lige lave et håndtag, så jeg kan slukke for den der. Ja, præcis. Så det putter. Og så skal vi fandme have flere af de her ledninger også, jo, det er helt glemt. Men det er 2 mere, vi skal bruge der. Kabler. Ja, jeg kommer. Sådan der. Så er der strøm i. Ja. Der er strøm i. Sådan der. Og der er plads til, vi kan lave en ekstra station herovre faktisk. Og der er plads til, vi kan opgradere, og så videre, mand. Og så videre, mand. Der er plads til, så vi kan sætte sådan en robber og ting op. Robber... Det er en ekstra ekspress, så bare sådan en robber. Åh ja, det er rigtig nok. Okay, så det vil sige... Ups. Sådan der. Og den kører stadig, det der problem. Sådan der. Hvorfor det er noget lort? Fordi det skal ind i toppen her. Skal det ind i toppen? Det skal det der ind i toppen, så er det ikke ud af siden. Det skal det der, for jeg satte det på den anden måde der. Jeg har min wrench her. Fuck! Det gjorde du ikke lige det, der gjorde du. Jo, jeg gjorde fandme. Det gjorde du bare. Og det gjorde jeg bare. Nu røg den et eller andet sted hen. Hvor fanden, jeg kan ikke røg den. Nej, hvor fanden røg den? Det gjorde jeg ikke lige der. For held. Er du jo på nu? Ja, jeg har. Jeg kommer. Hvad skal jeg sove dig? Nå, den er allerede op. Den var der så vi mistede den ikke.
godt nok. Så skal det her flyttes en gang også. Sådan der. Hold, Steam er færdig med download Max Payne 3. Hold. Nå, den skal op i, siger du. Så det vil sige der, der og der. Sådan der. Gør vi det? Ja, det må vi lige lave bagefter så. Bare sæt furnace, hvis det er. Vi kan bare lige lave det, det behøver ikke virke. Det skal bare, altså, virke. Det behøver ikke at... Visuelt kunne virke. Sådan der. Jamen, ja, det må du gerne gøre det, hvis det er. Og så skal det trækkes ud. Der var vi enige om, at det skulle trækkes ud den vej derfra. Sådan der. Og så skulle den derovre på. Diamant og så glas for resten, ikke? Jo. Så burde det gerne virke nu. Kæft, det ser også bare avanceret ud. Og den her, den vender forkert. Sådan der. Og den her, den trækker ud. Ja. Så det vil sige, vi skal have en ledning. Der, og vi skal have... en blok under den der, og så skal vi have en ledning. Og der. Sådan der! Jeg kommer med los kabel. Kommer du med los kabel? Yep. Nej, prøv at være, er det et filter det der? Det er sgu da et filter det der, mand. Nice. Og det var et filter, yes. Okay, så alt der skal smelte, eller alt der skal macerate, så skal I det filter herover. Alle årene, kover og sådan noget. Bum. Og så skal det puttes ned i maceratoren. Den her, den trækker det så automatisk ud. Ja. Og så skal det her også lige sættes sådan der. Okay. Så det vil sige, at nu virker det her system faktisk. Okay, jeg forklarer lige så. Deroppe, den pumper ud hele tiden. Transposeren pumper ud, det har jeg vist. Så kører det ned det her. Så sidder der et filter her, som tager alt over. Så hvis der kommer over ned, så bliver det automatisk puttet ned i maceratoren. Og bliver automatisk trækket ud. Så snart den tigger, den der timeren, bliver puttet over et furnace, som automatisk trækker ud også, så snart det er færdigt, og putter op, og så putter vi alle sorteringerne ting i. Så hvis vi gerne vil have guld i her, så putter vi guld i her. For eksempel så ved jeg, at 3, det er 1, 2, 3, ikke? Jo. 2. 2, okay, jeg mente 5. Nå, så putter vi 3 deri, og så hver gang der kommer noget 3, og vi putter i kisten derop, så bliver det automatisk sorteret og puttet dernede i. Hell ja, der burde faktisk ikke være et filter der, men det er lige meget. Så det er sådan set fint nok. Nå, jamen så har vi faktisk et filter ekstra. Sådan der. Så, jamen sådan. Wow. Du skal lige sætte, ikke der, der. Sådan der. Så alt der ikke er filtreret, alt der ikke er i nogen af de filtre der, ryger op i den sidste. Det er mega smart. Men nu vil jeg gå ud og spise dem, så nu tror jeg det bliver en lille kort episode den her gang. Så hurra på lørdag!